Jeg tegner en stjerne. For at få den helt fin, holder jeg lige Shift nede og Alt-tasten. Sådan der. Flytter den lige lidt, så vi bedre kan se den. Når jeg klikker med den hvide pil inde midt i figuren, får jeg nogle nye små punkter frem, og det er mine små nye hjørner. Jeg kan tage fat i det lille punkt her og trække med det, og så får jeg automatisk runde hjørner. Hvis jeg holder Alt-tasten nede, mens jeg klikker i hjørnet, skifter mit hjørne, eller også skal sige min kant, til enten være rund, eller indad, eller bare helt lige. Oppe i min kontrollinje heroppe har jeg også fået en ny funktion, der hedder Corners, og her ligger de samme funktioner. Jeg kan også bestemme nøjagtigt en corner radius, hvis jeg vil det. Alternativt kan jeg dobbeltklikke på det lille ikon her, og få den samme funktion frem. Det er altså en super fed funktion, og især også er det ret smart, at jeg kan vælge for eksempel 2 punkter, og så kun ret på dem, hvis jeg vil. Det samme vil også gøre sig gældende for firkanter og cirkler, og hvad jeg ellers tegner i Illustrator. For eksempel, hvis jeg bare lige vil have 2 runde hjørner her, så er det ret nemt for mig lige hurtigt at bukke dem ind.